Vi får alle indimellem brug for hjælp til IT. Når du arbejder med os, er hjælpen altid lige ved hånden. Progressive Stay Handy. I vores service desk sidder en lang række dygtige konsulenter klar til at hjælpe dig, når du har brug for det. Du kan komme i kontakt med os for at få hjælp på flere måder. Du kan ringe. Du kan maile til servicedesk@progressive.dk. Du kan kontakte os på vores serviceportal servicedesk.progressive.dk. Her kan du også følge dine henvendelser. Lige så snart du har kontaktet os, registrerer vi din henvendelse, og du får tildelt et sagsnummer, som følger din sag helt indtil den bliver løst. I Servicedesk kan vi håndtere alle former for IT-problemer, du løber ind i. Vi kalder det for Single Point of Contact. Med os som samarbejdspartner kan du altid nøjes med ét kontaktpunkt og bliver ikke kastet rundt mellem mange forskellige leverandører. Og vi holder fast i dit problem døgnet rundt alle ugens 7 dage, indtil problemet er løst.